Du er musmetermål. Ja, hvad er der? Skal vi ikke finde på noget sjovt at lave i dag? Jo, hvad kunne vi finde på, tænker du? Jamen, jeg ved det ikke rigtigt. Nu er vi jo herude på Trylleøen, så der må der vel være en hel masse sjove ting, vi kan finde på. Ja, det tror jeg da egentlig også. Hov! Kunne du ikke høre det? Det lyder som om, at det var mormor, der kaldte og sagde, at der var pandekager. Kom, lad os skynde op og få nogle pandekager. Hov, hvad er det nu for noget? Ja, det ligner en dør. Ja, den ser låst ud. Skal vi lige prøve at se, om den er åben eller låst? Ja, den er låst. Ej, musmetermål, hvad gør vi nu? Ja, det ved jeg ikke. Jamen, vi skal jo op og have pandekager. Ja, jamen måske så kunne vi kravle over muren, hvor døren er i. Nej, det er alt for højt, musmetermål. Nå. Jamen måske så kunne vi finde en stor træstamme, og så kunne vi løbe ind i døren, så døren gik op. Ej, musmetermål, så går døren jo i stykker. Nå ja. Jamen måske, så kunne vi jo gå udenom muren. Det kan jeg da se, man godt kan. Ej, musmetermål. Fordi jeg kan altså bedst lide at gå lige ud. Så kan man ikke bare gå udenom muren. Jamen Maximus, så kommer vi jo aldrig op og spiser pandekager. Nej. Nej, Maximus. Hvis du virkelig, virkelig kun vil gå lige ud, så må vi jo stå her altid, indtil muren forsvinder. Og vi ved jo ikke, om den forsvinder, selvom vi er på Trylleøen. Nej. Nej, Maximus, jeg går i hvert fald udenom. Så hvis du synes, at du vil blive stående, så må du blive stående, og så kan du jo bare ikke få nogen pandekager. Så ses vi bare, når jeg kommer tilbage igen. Ja. Nej, det kan godt være, at jeg også går udenom muren. Ja, det synes jeg altså er en god idé, Maximus. Fordi ellers så kommer du altså til at gå glip af rigtig mange ting, hvis du altid synes, at man kun skal gå lige ud. Nå ja, det kan du da godt have ret i. Ja, det tror jeg. Nogle gange, så skal man tænke, work smart, not hard. Hvad betyder det, musmetermål? Jamen det betyder, at hvis vi nu var kravlet over muren, så havde det været hardt, ikke? Fordi det havde vi jo ikke bare lige kunne gøre. Eller hvis vi havde fundet en træstamme, så skulle vi jo lede efter sådan en træstamme, og så skulle vi løbe ind i døren. Og hvis døren ikke gik i stykker med det samme, så vi kunne komme ind, så var vi igen i gang med at work hard, fordi at vi arbejdede hårdt for at komme ind gennem den dør. Og så kan man jo sige, hvorfor så vi ikke, at man faktisk bare smart kunne gå udenom muren? Så derfor, man skal altid se, om der ikke findes en nemmere løsning, end den, man lige tænker på. Og man skal altid tænke, at det er ikke sikkert, at den rigtige løsning er, at man kun skal gå lige ud. Det kan godt være, at man nogle gange også skal gå en lille omvej, og en lille omvej nogle gange er lidt smartere. Ja, det har du da ret i. Nå, musmetermål. Det var godt, du fik overtalt mig til at gå udenom muren, så vi nåede at få nogle pandekager. Ja, det tænker jeg også, at det var. Men det var da egentlig også meget godt, at du prøvede at tænke i, om der var andre løsninger. Så vi fik jo tænkt i, både at kravle over muren, eller bruge en træstamme, eller gå udenom. Og så fandt vi ud af, at det at gå udenom, det var det smarteste. Og til dig, der kigger med derude, det var en lille historie, som vi fortalte, fordi vi faktisk lidt nogle gange oplever, at nogle børn, de tror, at man kun kan gøre ting på én måde. Og så glemmer de at tænke, at der er mange måder, man kan gøre ting på, og nogle gange findes der nogle måder, der er meget smartere. Tak fordi du kiggede med. Du må gerne give os et like. Det bliver vi rigtig glade for. Og vi ses snart igen. Kan du have det godt, indtil vi ses. Hej hej.